Jeg hedder Jacqueline Bamdæk, og jeg er uddannet civilingeniør i sundhedsteknologi. Jeg er ansat som projektleder og sparringspartner på en række forskellige projekter og indsatser. Lige nu er jeg projektleder for Mindapps.dk, som er en hjemmeside, der guider borgere og behandlere i at udvælge de korrekte apps til håndtering af psykiske vanskeligheder. Derudover arbejder jeg med virtual reality, hvor jeg i samarbejde med patienter og behandlere skal udvikle brugen af virtual reality ude i klinikken i psykiatrien. Da jeg skulle vælge mit studie, var mit første valg at søge ind på Musikkonservatoriet i København. Men på grund af oplevelsen og miljøet til min prøve, der valgte jeg at kigge efter andre studier. Og der kom sundhedsteknologi så i spil. Det gode ved sundhedsteknologi er, at vi kommer meget bredt omkring forskellige fagområder. Vi har ingeniørfag, medicinske fag, psykologi, humaniora og også økonomi. Vi forstår os på ingeniørtermer og lægetermer, og samtidig har vi også det her fokus med at lave produkter, der passer til brugerens behov. På STU har man et projekt, der hedder Expert in Teams, hvor man arbejder på tværs af ingeniørretningerne. Gennem det her projekt fik jeg kendskab til, hvad de andre ingeniørlinjer kan på STU, og dermed, hvordan vi kan hjælpe og spare med hinanden. Jeg bruger også metoder fra brugerinteraktionsfagene, fordi jeg er i så tæt kontakt med patienter og behandlere i forhold til, hvad er det, de ønsker. Det bedste ved mit arbejde er de spændende projekter, der inkluderer teknologi, som hjælper borgere, der har en psykisk lidelse. Jeg er også meget glad for kollegaerne på mit arbejde og strukturen, hvor man har mange forskellige kontaktflader, hvor jeg skal bruge min viden fra sundhedsteknologi. Min ambition er altid at sigte højt, så lige nu som nyuddannet fokuserer jeg på at få mere hands-on som ingeniør.